bevise a og b i en eksponentiel funktion. Og vi ved, at forskriften for en eksponentiel sammenhæng, den er y er lige med b gange a i x. Og for at finde a, så ved vi, at formlen den er x2 minus x1 ud af y2 divideret med y1. Så skal man have 2 punkter på den eksponentielle linje, og det kan fx være det her punkt, som hedder x1, y1, og det her punkt, som hedder x2, y2. Og så gør man det, at man siger, vi har 2, så den ene kommer til at hedde y1 er lige med b gange a i x1, og det andet punkt, det hedder y2 er lige med b gange a i x2. Så sætter vi de 2 punkter og dividerer med hinanden, så der kommer til at stå y1 divideret med y2 lige med b gange a i x1 divideret med b gange a i x2. Og de 2 her, de går ud med hinanden. Og så kommer man til at stå y1, 2 lige med a i x1 over a i x2. Og så kan vi bruge den regneregel, hvor at noget opløftet divideret med noget andet opløftet, det svarer til de 2 minus hinanden, så vi kan skrive y1, 2 a i x2 minus x1. Så for at få den her væk, så tager vi kvadratroden af den. Så den tager vi på begge sider, så kommer der til at stå kvadratroden af x2 minus x1 er lige med y1 divideret med y2, som er lige med a. Og det var selvfølgelig lige y2, der skal divideres med y1, så alle dem her, de skal ændres. y2, eller x2 og x1, og så videre. Og så herover der kommer til at stå y2 og y1. Så passer det. Yes. Ja, og jeg vil så tage beviset for b i stedet for. Formlen for b er b er lige med y divideret med a i x'. Og vores udgangspunkt er jo vores formel for hele den eksponentielle funktion, hvor vi så bare omformer. Og igen så skal vi gerne bruge 2 punkter, hvor vi bare kan tage y1 lige med b gange a i x gange a i x1. Det vil så gøre, at vi dividerer med a i x1 på begge sider, sådan så vi isolerer b. Så den kommer til at stå sådan her. Og så går de her 2 altså ud med hinanden, for det bliver divideret med herovre. Og det kommer til at stå således